Mathias, du er i gang med et forsøg. Ja. Hvad er det, du skal lave? Jeg skal få sølvpapir til at blive ned under vandet. Okay, jamen det er da nemt. Kan man ikke bare rulle det ned og lave en kugle? Nej, fordi så bliver den bare sådan. Nå, så flyder den bare. Hvad er det så, du gør for at få den til at blive under vandet? Jeg laver kuglen ned under vandet, så der kommer vand ind i kuglen. Ja. Det vil sige, nu er der vand inde i sølvpapiret. Ja. Hvad sker der så? Så bliver den. Hvordan fandt du ud af det? Jamen det var fordi, at først der, prøvede jeg at træde på det, og så sagde Brian, at man skulle, at man kunne få vand ind i, og så prøvede jeg at lave det ned under vand. Så du har eksperimenteret dig frem til det? Ja. Godt. Det var så dagens forsøg med sølvpapir. Vi siger tak.